Hvor højt op kan du ramme? du når ham ikke engang til hagen, mand. Det er bare en flyver. Hvor højt ramme det? Smuk. Vi så på... Hvor er du åndssvagt? Duk. Duk. Patrick. Du spiller så smart, Patrick. Skal du have en styreflade? Det var en gammel dame. Det var en gammel dame. Fik du lige bedre med shit der, hva'? Er vilde... Hvor jeg omvej her på lækkert, eller hvad? Puh. Jeg ved ikke om det her, ikke? Nu kører vi fandme. Skal vi ikke køre? Det der bra. Du skal ikke slå mig. Jeg skulle fandme tro, I to var gift, mand. Vil du være min Michelle? Så går det lige fæk i Patrick i gang. Ej, hallo. Lad os køre, mand. Jeg gider ikke det her fest, mand. Lad os køre. Okay? Kom. Vi kører. Eller hvad er vi, jeg venter? Skal vi så ikke lige sige det? Går du ind og siger det? Så har du kun billeder af dig selv. Jeg filmer sgu da. Nå! Så lad os køre.